Velkommen til Viewfinder. Viewfinder er bygget op omkring følgende problemer, hvor kunderne, butikkerne og funktionaliteten har været i fokus. Alle kender det at gå forgæves. Butikkerne taber omsætning grundet den store konkurrence på internettet, som er meget mere funktionelt. Ud fra statistikkerne kan vi se, at butikkerne har tabt masser af omsætning grundet e-handlen og at kunder går forgæves. Deraf opstod Viewfinder. Viewfinder er et app-baseret produkt, som er bygget op omkring et backend-system og et frontend-system, som gør det muligt at skabe en platform, som er hurtig og enkel, hvor butikkerne kan være synlige og kunderne sparer tid. Viewfinder har hele verden som sin legeplads, men vi vil have fokus på storbyerne til at starte med Danmark. Værdien Viewfinder ligger i data, som er bygget ind. Implementeringen vil ske via en 3-trinsraket, hvor vi starter i Skanderborg, så Danmark, så udlandet. Teamet består af Mathias Schop Hansen, Rasmus Krato, Nikolaj Jacobsen. Vi har følgende kompetencer: salgsteknik, iværksættergen, telemarketing, fotograf, regnskab, IT og design og netværk. Ud fra vores kompetencer kan vi se, at vi mangler følgende: en programmør, kapital og erfaring. Vi ses til delen. Vi glæder os til at fortælle dem. Created using Powtoon.